Halløj, og velkommen til en ny Wild Week. High Flying Week. Den havde jeg ikke gættet. Men det er faktisk meget sjovt. Så der er flere spawn launchpads, end der plejer. Og så er de unvolded rifts og bouncers. Så det er lidt spændende. Og så kan jeg vist unlocke Superman i dag. Jeg er ret sikker på. Jeg har selvfølgelig, men den anden style. Jeg mangler tre for at få den shadow-stylen der. Okay, så det er klart tre style. Eller tre quest. Så jeg skal search, unbox i Dirt Dogs, 5 styks. Så skal jeg købe noget i vending machines 3 gange. Og så skal jeg deal damage til en UFO, hvor der sidder opponents i. Jeg ved ikke, om det tæller med de der, hvad hedder de? Trespassers, det kan godt være. Og så deal damage med en alien parasite på hovedet. Okay, jeg skal bare klare 3 af dem. Nogle af dem har flere stages, så den eneste grund til, at jeg klarer de her quests egentlig, bliver ved med at klare dem, det er for at få det der Superman. Hvis I også gerne vil have ham, så er det ikke noget, I behøver sådan gå og grind efter, hvis jeg allerede er level 200 eller hvad. Altså, er det, er det ikke 200, der er max for at få unlock alt. I næste update, som nok er næste uge, der ændrer det sådan, i stedet for at man skal klare 84 quests for at få den sidste, eller Shadow Superman, så skal man klare 50, og så de cuttet alle de andre ned også, hvilket er meget nice, så er det ikke så meget grind. Ja, yeah. Men lad os bare komme i gang. Min bruder. Ja, han har lavet det smarte valg ligesom mig. Lige at lade mig tage pickaxen på. For kæft, den er grim og stor. Og nu er jeg sænker over, det kan også være, at jeg skal have kappen med. Men er man Superman uden kappe? Det ved jeg ikke, om man er. Det er godt, at beholde den på, selvom jeg ikke er glad for den. For den fylder hele skærmen. Det er jo der langt. Hvad var det ud af skue? Køb noget i vending machines. Få en parasite på hovedet. Jeg kan godt lide at gøre sådan med armen. Har han altid gjort det? Det har ikke tænkt over. Men jeg tænker, at jeg vil lande hernede for en parasite på. Men jeg kan også se, at jeg har en elendig landing. Så det kan godt være, at jeg ikke lige får lov til det. Og der er også en, der lander. Wait, what? Så er der rift. Hvad fanden det siger? Wow, wow, wow. Når det er ulden. Ja, så skulle... det er næsten alle NPC'er, skulle jeg så også sælge rifts nu. Hvilket... Sure, why not? Der blev bare riftet. Det bliver nogle hyggelige fights. Hvordan får man den assen ud herude, uden man nakker den? Nå, skud den i røven. Okay. Hov. Jeg gør den der. Kom. Tak. Okay. Wait. Jeg klarer en challenge. Men de har det ikke. Okay. Mate. Nej, det er min... Nå, okay. Det var min, jeg skulle have det med. Det får jeg så ikke. Hvorfor er der så mange ulve her? What? Ej, det er jeg ked af. Det er træls, når det sker sådan noget der. Nu skulle jeg købe 3 ting. En sniper. Jo. Og så nogle skud. Hvordan? Jeg kan ikke se noget. Det var ret dårligt af mig. Jeg skulle lige sige, at jeg var død her. Det var ret dårligt af mig. Kæft, jeg ramte ingenting. Det var ikke... det var ikke kønt overhovedet. Men det er lige meget. Holy shit. Det var kappen. Jeg kan ikke se en skid. Det er derfor. Og så den der, det hoved der også. Så ej, det var alting, der går galt. Det er ikke meget, der er dårligt. Det er umuligt. Stadig lidt øm i armen. Jeg er ikke feber mere. Eller syg. Men jeg kan godt mærke, at jeg har brugt armen lidt i dag. Så den er lidt... Den syrer sådan lidt. Det er træt. Hvor fanden døde ham den anden der? Altså, er det noget med flere ulve i den her Wild Week også, eller hvordan? Er der aldrig så mange ulve i et game før? Der er 3 der, og der er 5 eller sådan noget inde i Weeping også. Jeg har lyst til... Det var en træls mod dø point. Jeg venter lige. Det er fordi sidste gang der var rifts, der var sådan en bug. Med at hvis man riftede, mens man var inde i en bil, så døde man. Og det kunne være sjovt, hvis det stadig var en ting, så kunne man gøre det ved folk. Men det kræver også lidt at få det testet. Men er det worth at gøre i det her game? Nej, det synes jeg jo ikke. Jeg har så meget lyst til at gøre det, men... Ej, vi venter lige til... Vi venter lige til næste game. Så tester vi det. Han har blivet 1 HP'er.
ja. Det er også ude for Jamie, så han lover at stikke væk. Stik væk, skal godt stikke af. Ej, bouncers! Se, det er så det der trælespillet. Det er, at alle lige bare smutter lige snart. Vi får mulighed for det. Fedt blum. Men det er så mit drop der. Ja, det er så det der trælespillet, at der er så meget af det. Det vidste jeg godt, der vil ske. Det er ikke overrasket. Der kan jeg bygge. Hvorfor kan jeg ikke bygge der? Wait, what? Var der en edited væg? Det må der have været. Fordi jeg kunne ikke bygge der. Jeg prøver at bygge en væg. Det fucker mig lidt. Nå, jeg tror, der var en edited væg. Men jeg mangler stadig en challenge. Fordi... ja, der var ikke nogen, der flyttede rundt i en UFO. En eller anden grund, det fejlede sig bare. Og jeg kunne ikke nå dirty. Det kunne måske godt have riftet, men jeg tror ikke, jeg kunne nå at finde 5 armor crates. Og det er, at... er det sådan en challenge at starte med, så folk har land der. Fuck, der er mange, der vil til dirty, wait, what? Vil folk så gerne have shadow zoom? Au. Det virkede. Let's go. Okay. Han havde 1 HP. Wow. Hvad er man blev af? Okay. Så tror jeg, vi har fået ham. Fuck, der er mange mennesker i dirty. What? Ja. Equip. Next. Equip. Ja. Så skal vi lige have en pickaxe på, der passer. Og jeg kommer ikke til at bruge den der. Så skal vi lige prøve den et game. Jeg kommer til at fortryde det. Okay, så. Den passer bare overhovedet ikke, synes jeg ikke. Nå, så skal jeg have noget sort og hvidt wrap. Altså, hvad fuck er det for en... altså, hvad... hvem... inde hos Epic tænkte, lad os lave sådan en pickaxe her. Den er jo større end ham for helvede. Jeg ved ikke, om han er stærkere og sådan noget, men altså, what? Holy shit. Ja, skal du have en på sinkedusen her? Kom her. Bang. Bang. Altså, noget andet, hvis den hvis den gør mere damage eller sådan noget, går det play to win pickaxe. Det ville kunne noget. Eller pay to win ville nok gerne være, for man skulle have valgpass. Men... altså, hvem... ja, det forstår jeg simpelthen ikke. Hvem... ja, det bliver det her ingame. Og det her game, hvis jeg finder en rift og et køretøj, så skal jeg også lige teste. Jeg skal lige teste noget. Jeg gør da ingenting. Bare rolig. Great. Hold lige her. Kom lige her, mate. Kom lige her. Kan du ikke lige... Kan du ikke lige prøve at rift mig? Lige. Der. Så rift mig. Ja. Prøv lige godt. Jeg skal lige se, om du dræber mig. Rift mig. Ja, så rift mig. Rift mig. Du skal... Mate. Du skal rift mig. Du skal af, og så rift mig. Du skal af. Ja, og så rifter du. Okay, det har de fikset. Okay, men tak for hjælpen. Tak. Okay, så... okay, men tak. Tak. Jeg skulle lige... ja, tak for hjælp. I appreciate it very much. What? Hallo, jeg troede, vi var venner. Lad da være med det der. Hallo. The disrespect. What? Okay. Så tror man lige, man bliver BFF sådan noget, og så sker det der. Okay, men så fik vi det testet. Hvor var det andet eller andet der? Nej, okay. Okay. Det er lidt ærgerligt, at det ikke virker faktisk. Fordi det du ser en. Nå, fordi det... fordi det kunne altså noget, at man lige sådan kunne nakke folk og bare ødelægge deres game fuldstændig. Selv hvis man lige spillede squats, og så bare, så kunne de ikke få deres kort og sådan noget. Det var meget sjovt. Det er også nogle mærkelige flicks, som er, de bare sådan, så kigger de bare det andet sted hjem. Ja, sådan der. Det kan også være, det er en AI. Jo, det er en AI, det der combo, det er det, ikke? Jeg har set det før. Altså spiller han rigtig godt. Nej, jeg glemte at skrive pickaxe! Se, så er der bare switch med den der pickaxe der, så der var mig. Det her, det bliver den nye sweat pickaxe. Den har et eller andet hacks med noget input i den her, kan jeg mærke. Så den kommer alle til at løbe rundt med lige med. Og så var jeg den, bare ham, der havde den først. Eller som brugte den først. Og var glad for at bruge den. Og så hvis man rifter lige inden man bliver taget op.
det gør nok ikke noget. Der skal nok være en eller anden bug med en rift, der gør et eller andet. Og hvis jeg finder ud af det, så skal jeg nok lege med det. Men jeg ved ikke lige, hvad det skulle være lige nu. Så finder han en shotgun. Så er vi døde. Hvordan fandt en shotgun? Gør det ikke? Jo. Så får du sgu med pickaxen. Bæstet fra en anden verden, kalder det den også. Nå, så vil han ikke mere. Så gætter jeg bare ind. Okay, nu undgå... Okay, vandet. det virkede ikke. Fair nok. Er der ikke flere match, eller hvad? Kan man stadig lave den her? Det går jo lidt svært med den her på, egentlig. Må lige tænke over. Jeg er rammet på vejen. Jeg tror godt, man kan. Men jeg tror ikke, det gør det nemmere med den her på hovedet. Uden at vide det. Okay. Fair nok. Han ser også selv meget overrasket. Okay. Men fair nok. Husk ikke OP overhovedet. De er... Altså, de er... Ja, der kan jeg bare se. Det er hvad der, se, hvad der sker jo. Holy shit. Jeg glemmer at skifte pickaxe. Sorry, Nufi. Okay. Sådan en type, ikke? Okay, han smadrer os også. Holy shit. Kan jeg ikke lige være med? Det kan jeg ikke. Det er faktisk noget, jeg aldrig forstod ved det der skill-based matchmaking. Fordi... Jeg ved godt, det er sådan, man skal møde nogen på... Wow, toxic. På eget niveau, ikke? Men ham der her... Jeg bliver, altså uanset hvor meget jeg prøver, jeg bliver aldrig nogen så god til edit og sådan time ting som ham. Så hvordan jeg er på samme niveau som ham, det forstår jeg ikke. Hvordan Epicsen regner sådan noget. Det kan jeg ikke lige regne ud. Jeg bliver stadig ikke, altså hvorfor er det ikke, burde jeg gå ud og skifte? Nej, nu beholder vi den. Nu committer vi simpelthen. Den, det er bare den bedste pickaxe der i spillet, så ja, den tager vi. Den bliver vi glade for. Han får en shotgun. Hvorfor har han fået en shotgun nu, Fie? Et HP igen! Nej, hvorfor er det anden gang i dag, det sker? Skader den 33 en det var dem der også. Han for helvede nu, Fie. Er den samme pickaxe? Det er nu, Fie, det der. Ej, ikke samme rap. Nå. Næsten nu. Og så går han... Du skal ikke gå i hovedet på nogen med et HP med. Du er syg i hovedet. Det kunne godt være Nufi, fordi han er også lige så syg ude. Jamen, se Nufi, det er jo godt. Du fik... Nå. Nå, okay, jeg synes, det er jo godt, men så var der en mere. det kunne rigtig godt have været Nufi. Det var det, jeg kendte et eller andet, men det kunne godt have været ham. Og der er mange spørgsmål, for Nufi ikke er med mere. Han er ikke lige i Fortnite-humør. Det er simpelthen bare derfor. Hvorfor er det? Hallo? Spil. Hvad skal jeg med 3 AK's? Fy! Spil! Hvis der er 3 AK's i dem her også, så lige var jeg. Åh, nå. Og selvfølgelig, hun kunne stadig kunne lave det der reload-trick-ting. Der var riftet over det hele. jeg har hørt så mange riftet i det game, men det er forståeligt nok. Jeg kan bedre forstå, at sådan, altså, så bliver man ramt. Måske sådan 100 af en pump, og så rifter man. Men dem der sådan, der bare kommer ind til en, og så rifter man det samme, uden man har fightet eller noget som helst. Det forstår jeg ikke helt meningen med. One more time! Ja, der er måske... Altså, det er fair nok, de er tilbage. Jeg synes måske, der er lige lovligt mange af dem. Men... Det er jo også en wild week, kan man sige. Found him!
Okay. Fair nok. Jeg synes ikke, jeg er heldig i min shotguns fra i dag. Derfor er jeg sgu tæsk. Au.